velkommen til, som sagt. Du skal kommentere på nogle forskellige kort omkring danske politikere gennem de sidste 25 år. Skal jeg det? Og du er i hvert fald en af de meget kendte. Skal vi sige det på den måde? Det kan jeg nok ikke undgå. Det er rigtigt. Du er det. Ja, det er mig. Lad os tage ham frem, hvis du lige kan vise ham til. Ja, billedet synes jeg er dårligt. Og så står der kritikere af velfærd og asylansøgere. Nej, det er jo den politik, der har været ført, jeg kritiserer. Okay. Og den må du lige forklare lidt nærmere, ja. Jo, jeg har jo været integrationsminister, og det vil sige, det var jo mig, der skulle få lidt mening ind i vores udlændingepolitik. Og det var mig, der fik gennemført 24-årsreglen, som alle nu er tilhængere af. Bemærk det, den kører selv med rød regering, så beholder vi den nogenlunde. Og det var fordi, den var rigtig god, og den sikrede jo, at også pigerne kunne få lov at få en uddannelse, før de skulle hjem og giftes. Tag lidt mere på kortet her. Ja. En djævel. Er du en djævel, Bertel? Ja, overhovedet ikke nogen djævel. Karikaturtegneren kan godt lige afbilde sådan. Ja, nærmere lidt for rar. For rar, hvordan? Jamen altså, tit har jeg jo tænkt på, at jeg skulle have været lidt mere insisterende. Altså, rent politisk, eller? Ja, jeg tænker også som minister. Altså, hvor jeg ofte bagefter finder ud af, jamen, det jeg sagde i starten var fuldstændig rigtigt. Og jeg var for længe om at få det gennemført, fordi der var så mange hensyn, der skulle tages. Der har jeg samtidig sagt til mig selv, at jeg skulle have sparket det igennem lige med det samme. Du har simpelthen været for blød i starten af din karriere måske? Samtidig eller? Har jeg været lidt for blød. Og jeg skulle måske også, når det gælder børns læsning. Jeg rejste rundt og fortalte, at intet er vigtigere, end at børnene kan læse. Og jeg roste skoler, der gjorde det godt. Men jeg skulle nok have været lidt skrappere over for dem, der ikke gjorde det godt. For eksempel Københavns Kommune, som jo har en hel del rigtig dårlige skoler, hvor indvandrerdrengene går ud af skolen, uden at kunne læse og skrive godt nok til at kunne tage en uddannelse. Og der skulle jeg nok have været mere... Det er mere konsekvens inden for skolesystemet i virkeligheden. Der skulle jeg nok have været mere skrappen. Så tager den. Ja, hvad tænker du på? Steger dagligt ja. Journalister med dødsblik. Ja. Jamen altså, jeg har kontaktlinser, og jeg har meget dårlige øjne. Og det er der nogen, der godt kan lide at gøre grin med. Det er heldigvis ikke så slemt nu, som det var tidligere. Altså, da jeg var minister første gang, der havde jeg virkelig et øjenproblem. Ja. Det havde jeg. Men det er så blevet klaret. Okay. Og man skal også lave, man skal lave sådan nogle ansigtsløser. Ja, man skal sådan sørge for, at man har muskler omkring øjnene. Okay. Og derfor fik jeg kontaktlinser. Ja. Fordi så får man blæst i øjnene, og når det blæser, så er man nødt til at stramme musklerne. Ja. Lad os have nogle flere af de forskellige, som ikke er dig, men er nogle andre. Der er for eksempel en der. Jakob Haugaard. Ham kan du nok godt huske. Ham kan jeg godt huske. Det var ikke mange år, han var der, men... Det var ham, der ville have mere sex på lærerværelserne og medvind på cykelstierne. Det lyder meget korrekt, ja. Og Glistrup. Han var først og fremmest... Hvordan oplevede du Glistrup? Han er jo selvfølgelig gået bort nu, jo. Men... Han var jo på den ene side gal. Men på den anden side, så var han afsindig underholdende. Så den valgkamp, der især den første, hvor han var med... Det var fantastisk underholdende. Så da han blev spurgt af en journalist, herr Mogens Glistrup, hvor mange skal der være ansat i den offentlige sektor, hvis du bliver statsminister? 8. Ja, han var selv en af dem måske. Og herr Mogens Glistrup, de taler så meget om papirnusserne. Hvem er de mest nyttige borgere her i landet? Fiskerne. Han kom jo fra Bornholm, ikke? Så forklarede han, hvorfor fiskerne var de nyttigste i hele landet. Fantastisk. Han havde svar på alt. Ja. Og det var guddommelig underholdning. Men jeg synes, der er en her, der er en af de mere kontroversielle også. Jeg synes, Brixtoft også. Selv Holberg også. Ja, jeg synes det fantastiske var, at det lykkedes Poul Schlüter og Henning Christoffersen og Uffe Ellemann at holde sammen på den regeringskoalition. Ja. Altså, konsensus, kan man sige. Vi skulle jo have både Fremskridspartiet med og de radikale på samme tid. Tænk, at vi kunne det i 10 år. Der var en, der var på ferie. Det var lige Lene Esker, som vi bladrede. Ja, stakkels Lene Esker. Hun er ikke på ferie i dag i hvert fald. Hun begik én fejl, og den kostede hende alt. Det synes jeg er tragisk. Ja. Og det der arktiske topmøde, var det nu så vigtigt? Men
Det kan man altid diskutere, ja. Men det blev jo altså hendes livs dumhed. Ja, det, så skal man høre fra det senere ind i hvert fald også, det er helt sikkert. Frygteligt. Skal vi lige smutte af med et lille billede her? Ja.